Alle tændt. Alle tændt. Er vi klar? Kom nu. Shoestang. Hvad så, Pelle? Hvad så? Kører det? Det kører for vildt. Long time no see. Du ved det. Yeah. Ja, velkommen til. Mange tak. Vores lille studie. Tak. Jeg var lige på toilettet. Ja. Jeg har vaskehænder. Det er ærligt. Ærligt. Hvornår er du blevet cigøjner? Hvad mener du, Brine? Kender du cricket-sejt? Hvad er det, du har på hovedet? Du ligner den hvide Ja Rule. Bro, det er det der cricket-stil. Spinball, forstår du sådan noget? Du ved det der. Pelle? Ja, min egen. Du er jo også DJ og radiovært. Mm. Fortæl lidt om den der mix, du har lagt. Jamen, altså jeg har været DJ, siden jeg var sådan noget 15 år gammel. Jeg kommer fra Bornholm, hvor der ikke rigtig sker det store. Jeg har altid været sindssygt musikinteresseret. Og for at der ligesom skulle være noget musik derovre, som jeg kunne lide, så bliver jeg nødt til selv at spille det. Så jeg har været DJ i en del år nu, og jeg flyttede over til København. Og måden jeg kom ind på radioen på, var faktisk, det var slet ikke meningen, jeg ville lave radio. Jeg ville bare lære, hvad et hit var. Jeg studerede noget, der hedder Music Management. Og jeg tænkte, hvordan lærer man bedst, hvad et hit er? Det gør man ved at komme ind på radioen. Det er der, de definerer, hvad hits er. Så jeg søgte i praktik og kom ind på B3 praktik. Og efter jeg havde været der et halvt år, så spurgte de mig, om jeg ville have mit eget program. Bas på B6. Og det ville jeg jo sygt gerne. Det var for vildt. Der er vi blevet interviewet 2 gange, jo. Ja, netop. Og nu sidder vi og interviewer dig, bro. Giv lige den der joke. Kom nu. Ja. Nu når vi snakker om hits, ikke? Mm. Altså, hvis jeg... Men snakker vi har jo en musikblog, jo, ikke? Ja. Og der snakker vi også noget med, hvad et hit er. Mm. Altså for mig er et hit, det er et anthem. Når jeg hører en sang, i mit hoved, der er ikke noget, der hedder et hit. Det hedder bare et anthem. Så hvis det er et anthem, så bliver det også et hit. Kan du følge mig? Fordi alle hits er en eller anden form for anthem. Altså, kan du følge mig? Ja, men jeg synes, altså det er et godt hit kan, det er vel at forstærke en stemning. Sådan så hvis du er ked af det. Og du hører et nummer, som forstærker den stemning, så er det fordi, at det så kan det gøre dig endnu mere ked af det. Eller hvis du er i festhumør, og du hører det rigtige nummer, så kan det gøre dig endnu mere festhumør. Eller hvis du vil slappe af, og det er et nummer får dig til at slappe endnu mere af, så kan det. Og så skal det selvfølgelig være fængende. Noget, der sidder fast i hjernen. Catchy omkvæd, og det må også gerne have en relation til dig, ikke? Jeg synes, det er sygt spændende. Ja. Hvad er et hit? Fordi hvis alle vidste, så kunne de lave hits hele tiden, så var alle millionær. Jeg tror, at et hit, der skal du ramme alle mulige. Du skal være sindssygt heldig og time det rigtigt. Hvis Kysse med Jamel var kommet i dag, havde det jo ikke været spændende, for det havde ikke været nyt og friskt og sådan. Det var også fordi, det kom med en helt ny lyd. Så skal det selvfølgelig være fængende. Det må gerne være en melodi, der er røvirriterende, men som så sidder fast, så du hele tiden tænker på det nummer. For eksempel fuld, banna, banna, ja, banna, det, banna, banna, det er sindssygt banna, godt banna, banna. Det er jo, altså, det er jo banna, videnskabeligt banna. Bevist, at den menneskelige hjerne kan lide gentagelser. Det kan, så det må gerne være noget, som... Det behøver ikke være særlig indviklet. Det må faktisk gerne være simpelt og bare gentagelser. Altså, start it from the bottom, for eksempel. Start it from the bottom, now we're here. Hele verset går i. Det er et langt omkvæd. Ved du, hvad det lyder som? Det lyder som sådan en kurdisk folkesang, hvis du nynner det. Kan du høre det? Jo. Hvad fik det til at være DJ? Det var det, der du sagde. Jamen, jeg kommer fra en lille bitte by på Bornholm, der hedder Allinge, hvor der bor under 1000 mennesker, ikke? Spiste du meget sild? Nej, det gør jeg sgu ikke. Jeg fik min første røget sild for 5 år siden. Men jeg kommer der fra Bornholm, og jeg har altid været meget rigtig interesseret i musik og taget til koncerter, lige fra jeg var helt lille. Michael Jackson, East 17, alt muligt sygt, som jeg havde det vildt over dengang. Og det er så noget til en alder, hvor man begyndte at tage til fester og sådan, så var jeg træt af, at der ikke var nogen fest. Hvornår begyndte du? 14 år. Tog til fester, eller på 14? Ja. Så ikke i byen, men til privatfester. Du kan ikke rigtig tage i byen på Bornholm. Jeg blev aldrig inviteret til det. Har du haft koncerter på Bornholm? Ja, det gør der, men det var det. Der var jo aldrig rigtig noget, som jeg synes var fedt. Der var ikke noget musik, jeg synes var fedt, så jeg begyndte selv at holde fester og begyndte selv at spille, for der var ikke andre. Okay. Min allerførste DJ-jobs, der var min DJ-pult 2 DVD-afspillere og min mors forstærker. Fordi det var ligesom, det var det jeg kunne skaffe, ikke? Jeg havde ikke brugt penge til en DJ-pult. Så kom der 700 mennesker, det er rigtig meget på Bornholm. Og så begyndte jeg... Det er fucking mange også i de fucking København. Så begyndte jeg at holde de her fester fast, hvor jeg selv spillede på 2 DVD-afspillere, ikke? Og så begyndte jeg også at arrangere koncerter derovre. Da jeg så rykkede til København, så fortsatte jeg bare.
Hvad er den skørste betaling, du har fået for at spille? Altså, jeg har engang spillet på Bornholm også, da jeg ikke var så gammel. Alt sker bare derhenne. Der spillede jeg til en hippiefestival i en lade, hvor der var en hest og så tre hippier til klokken 7 om morgenen. Der tror jeg fik sådan noget en ananas for det. Og sådan en ananas? Og så de øl, jeg kunne drikke eller sådan noget, ikke? Wow! Det er nok det der Dice Pineapple. Ja, det er det, men kom nu. Alle grin. Så prøver jeg, at den er i lommen, så... Ja, ja, fuck this shit. Sindssygt, jo. Hvad sker der, Per? Du har en grin? Hvad sker der? Full great. Det ved du. Okay, har du groupies? Ikke længere, rigtigt. Det er... Jeg var engang med i noget, der hedder White Pony, hvor vi spillede rigtig mange jobs og festivaler og turnéer og sådan noget. Hvem var med i det der shit? Det var mig, en fyr, der hedder Lasse Lyngbo, og så Pato Sieben har. Vi DJ'ede. Pato. Ja, vi havde det var rigtig sjovt. Vi var på tur med Nephew og sådan noget og spillede kæmpe festival og orange scene og sådan noget, gæstede de også. Der kunne man da godt. Der var der nogle piger, som var der, fordi man var der, ikke? Fordi du var der. Vi kan gå lidt væk fra det der drengesnak og lad os lige høre om hvad hedder det nu? Altså, hvad er din yndlingssang lige pt at spille på klubberne og også en favorite of all time. Jeg har været glad for hele den der twerk lyd som sådan som for eksempel Trap Killers nogle producer der hedder Trap Killers laver. Lige nu der har DJ Snake og Dylan Francis nummer ud der hedder Get Low, som er en bombe. Det er mega fedt, mega sjovt. Folk går meget. Hvis det skal være all time, så må det være M.O.P. A&R Remix. Det kan, det er... Busta Rhymes. Ja, det er det sygeste nummer nogensinde. Og det virker altid. Ja. Du kan spille det alle steder. Du skal nok få festen til at turn up. Ja, prøv, der er en energi i det nummer. Så selvom der ikke er nogen, der er en af, hvem fanden M.O.P. er, så er det lige meget, hvornår man spiller det. Så hvis du spiller det på det rigtige tidspunkt, så eksploderer klubben. Det elsker jeg. Men det er også, fordi jeg er kæmpe M.O.P.-fan. Og det der med at have gået og hørt M.O.P. og blevet kaldt mærkeligt, fordi man havde kasket på. Og så er de pludselig en dag stå foran 1000 mennesker og så spiller det. Og så går de amok. Så er det bare, står man bare og tænker, yes mand, jeg fik ret. Ja, den der Andy Up, den er også sindssyg. Andy Up remixet, det kan du ikke fuck med. Det er det sygeste. Hvad gør du egentlig efter og før, sådan at du skal spille? Det kommer lidt an på jobbet. Hvis det er standard natklubjob, jeg tjekker altid musik ud i løbet af ugen. Ja. Så det er noget, jeg synes er fedt, får jeg det ned og tager det med. Men hvis det er et større job, hvis det er festival for eksempel, sådan nogle store festivalting, og noget, hvor man ved, at man kan fyre ekstra meget op. På festivaler er folk altid mere åbne, ikke? Mere klar på at rave i stedet for bare at danse. Ja. Så plejer jeg måske at forberede sættet lidt mere og tænke i, hvad der kunne være fedt at få spillet af sådan nogle mere elektroniske, vilde ting. Måske også skrive lidt ned i nogle ældre ting. Man kan tillade sig mere på festivaler, så der forbereder jeg mig måske mere. Så du forbereder dig bare mere, hvis det er noget større? Og tager noget andet musik med. Eller du laver ikke noget, for eksempel Mac Møller, han tager altid op og træner inden, jo, så tricepsen er stærk, når bitches kommer og lille. Ja, jeg er lort til sport. Jeg tror, hvis jeg begynder... Det er ikke sport at træne, bro. Hvis jeg trænede, inden jeg gik på klubben, så ville jeg bare stå og ondt i armene, når jeg skulle trykke. Det holder jeg ikke til, nej. Holy shit. Og bagefter, der er det også... Altså, efter et job, der fester man for det meste videre. Hvis det har været en god fest, fedt. Afterparty. Nogle gange, så skal man jo også videre til et andet job, så er det bare hurtigt ud ind i en taxa. Nej, ja, men når klokken er 5 og sådan noget, hvad siger din dame, når du tager til afterparty? Det kan man godt blive træt af, hvis man kommer hjem klokken 10 om morgenen. Men jeg vil sige, den tid er ikke over, men jeg vil sige, jeg holder ikke så mange efterfester længere, som jeg gjorde før. Så du har ikke lagt Akon, den der locked up, der won't let me out? Nej, det har jeg sgu ikke. Det er godt, bro, men det er det værste. Man. Er der nogle DJ's, du beundrer derude? Ja, det er der. jeg synes faktisk stort set alle, som er i den serie, som jeg har lavet, er sindssygt dygtige. Jeg synes, der er overraskende mange gode DJ's i Danmark, som er gode til både teknisk dygtige og meget bedre end mig også, men som også er rigtig gode til at flette nye, spændende og skæve ting ind, selvom de står på en natklub og spiller for Kronprinsen måske, ikke? Oh. Det synes jeg er for sejt, at du kan stå og spille mærkelige remixes og stadig få et gulv op. Hver eneste gang jeg ser DJ Static spille, så bliver jeg også lige mindet om, når jeg prøver, du ved,
det er sådan der, det skal gøres nærmest, ikke? Ja. Man står helt og skammer sig nærmest, fordi Static, han er så fucking vild en DJ. Det samme med Noise. Det er, jeg startede jo med at spille vinyler også. Mm. Jeg har masser af vinylplader derhjemme. Tænder vi det hele? Ja, vi er i køkkenet. Og griner det. Skal du blive? Får du ikke lidt trip over, at der er mange sådan der guys for tiden, der siger, åh, jeg skal være DJ og sådan noget. Ligesom mig, for eksempel. Det ved jeg ikke. Altså, jeg tror, at... Jeg tror, at dem, som virkelig vil det, de bliver gode, og de kommer til at overleve og få en karriere. Dem, som bare vil det, fordi de tror, at de får fisk på det og kan drikke sig stive, de kommer til at være lort, og de får aldrig et job. Det er fucking godt sagt, bro, det der. Det er, sådan er det jo med alt i livet. Hvis du bare vil gøre det for at opnå et eller andet noget opmærksomhed, så vil det altid fæle. Det er rigtigt, bro. Og fæle meget. Det er rigtigt, bro. Det er altså... Men det er underligt, fordi da vi startede Dros Deli, mm. så ville vi kun have fise. Okay. Men det er lykkedes, gjorde det? Jo. Det går godt. Hvad gør du, hvis din fest er dirt? Altså, den er dårlig. Ja, men det kommer an på, ja, hvorfor den er lort. Hvis det er fordi, der ikke er nogen mennesker, så tager jeg det stille og roligt. Altså, hvis det fordi... Enten kommer de, eller også kommer de ikke. Der er ikke rigtig noget, jeg kan gøre. Jeg må bare sørge for at levere et solidt lydtapet. Sådan så dem, der er der, har det fedt. Ja. Men jeg gider heller ikke, hvis der står 20 mennesker, lad som om der står 1000, og så fyrer helt op. Ja, fordi ja, ja. Det bliver bare pinligt. Det er det sjoveste. Når DJ'er ikke, der er nogen mennesker. Helt desperat. Åh, jeg må spille noget, der går ud på gulvet, og så spiller man helt, altså alle hits. Han går ud og danser altså, selv også, ja. Og sådan noget. Har du ikke set det før? Den laver jeg ikke så ofte. Nå, okay. Men hvis det er fordi, at der altså hvis det er fordi, at folk ikke danser, eller ikke har lyst til at danse, eller noget, så må man jo bare få det bedste ud af det. Det er en udfordring. Dit job, det er jo... På den ene side kommer du og skal være kreativ, skal levere noget musik, og det er din musiksmag, der lidt skal definere, hvad for en aften det er. På den anden side er du også på arbejde. Du skal sørge for, at det bliver en god fest. Så må du spørge dig ind på, hvad kan de mennesker så lide? Og forhåbentlig har du det med. Mm. Så det handler om at afveje stemningen og få det bedste ud af det. Strong, man. Hvad er det største, du har spillet til? Jamen... Altså Roskilde Festival et par gange på Cosmopol og jeg endte også som hype man faktisk på Arena en gang. Okay. Det er sådan noget, det er 25.000 mennesker. Det er ret meget. Det var ret sindssygt. Til sommer der skal jeg ud og lave grøn koncert, hvor jeg skal ud og spille, hvor jeg starter hver, altså grønt koncert hver dag. Og du ved, der plejer at være 40.000 i Valbyparken, ikke? Ja. Spiller lidt tidligt, så der er måske 20. Det glæder jeg mig rigtig meget til. Fuck, mange. Det er hver dag, det er 8 byer i Danmark, hvor der kommer sådan noget mellem 15 og 40.000. Det bliver kæmpe stort. Er det ikke det fedeste ved at være DJ? Når du ser folks ansigter, du spiller en anden sang, folk det giver fuld liv til dem. Jo, fuldstændig. Men hvad er det mest trippe at være DJ? Jamen, det må være folk, der er dårlige til at arrangere fester. Er det der trip? Ja, folk der... Giv mig lige min parfume, bro. Hvad er det, du laver med? Ja, bare snak. Hvis du møder op til en fest, hvor at DJ-pulten ikke virker, for eksempel, så er det dig, det er mig, der ligner en idiot, hvis musikken stopper eller hopper, eller der sker et eller andet, hvis det er dårlig mix, fordi der er noget, der ikke virker, ikke? Ja. Det er lort. Det kan være rigtig hårdt, hvis man skal stå i flere timer med det. For eksempel, jeg spillede til en fest med Odd Future, hvor at der var så mange piger på scenen, at de... Det fik du trip over. At der var en, ja, de her piger kan være fantastiske, men de kan virkelig også være lort, når du er ligesom, klub. Har du fået ligesom lange sokkerdæk under pulten, far? Nej, det har jeg sgu ikke. Aldrig? Jeg bliver meget asocial, når jeg DJ'er. Heller ikke. Jeg går slet ikke op i pigerne, når jeg spiller. Bro, jeg bliver totalt... Jeg siger højst lige hej. Nogle gange jeg prøver at snakke til dig, så siger du, at du ikke rigtig lide. Jeg koncentrerer mig kun om at spille. Jeg bliver totalt asocial. Også selvom det er mine bedste venner eller min kæreste eller noget. Du koncentrerer dig? Ja. Så jeg går ikke som... Jeg har aldrig nået så langt som at kunne redde mig et blowjob på en klub, mens jeg spillede. Hmm. Men det er fedt, at du er meget, dedikeret og passioneret, og hvad angår at DJ. Og du ikke lader det blive. Men du skulle have en hvad mener du? Jeg er gammel stille spørgsmål. Ja, vi så med Peter Peter. Undskyld, Peter Peter. Hvad er det? Det er Abushirik. Prøv at tage den. Hey.
Nej. Han vil gerne have en shoutout til dig. Prøv at det bliver ikke lige nu, fordi at bordellet åbner først kl. 21. Jo, men er det ham der? Ja. Shurumi, du må ikke ringe nu, jeg har sagt til dig efter 5. Ja, okay, hold nu, vi ses, bro. Han Shurumi ringer til os, jo. Shurumi? Ja. Hvad siger Shurumi? Han vil gerne... Det der. Kommer han efter for V? Ja, men hvor mange damer laver du på Tinder? Jeg har ikke Tinder, jeg har en kæreste. Jeg har en meget smuk bro, må man ikke have Tinder, hvis man er damer? Jeg har fået en af mine venner til at få Tinder. Fordi jeg var sådan, jeg kan ikke få det. Du bliver nødt til at gøre det. Ja. Du bliver nødt til at gøre det der for mig. Lange ringer, tag den lige. Du har været det. Hvad ved du? I skal bare gå hen til det der orange sted. Jeg går lige og henter ham der på showroom. Wow. Ja, nej. Nu kommer Drugs ud efter dig. Er der bordel eller hvad? Oh! Fuld lange tiden, bro, mand. Jeg har lige snakket om dig. Jeg har godt forstået, at du hedder Lange. Ved du hvorfor? Du er fucking lang, Brine. Hvad så? Ej, skat. Hvad sker der, bro? Jeg prøver at spørge, at du ikke knækker sig. Hey, mand. Det er et rigtig godt spørgsmål. Ej. Kom, næste spørgsmål. Sidste spørgsmål. Jeg må lige stille et spørgsmål, men du skal ikke sidde og afbryde mig, mand. Undskyld, nu har vi snakket om gode oplevelser og nogle af dine største gigs i din tid. Lad os høre nogle dårlige oplevelser, nogle mindre gode oplevelser og nogle øjeblikke, der du ikke lige kan glemme sådan. Ja, men altså... kan I sætte det derhen? Ja. Skal vi gå ud og ryge måske? Ja. Fortæl det. Altså, dårlige oplevelser. Dårlige har du nogensinde haft det? Der er en, der laver en bøds op i DJ-pulten. Det der, han fyrer mig. Brrrr, så shranker det over det hele. Det ved jeg ikke. Altså det værste... Det har du værste, ikke prøvet det? Nej, ikke rigtigt. Jeg prøver at være ret god til at få folk ud af pulten. Nå, det er rigtigt. Det er det, jeg er meget asocial. Der er mange, der spiller smart bag pulten, ikke? Jeg forstår ikke, hvordan jeg forstår det. Jeg gør det altid. Når Møller spiller på Sunday, du skal stå bag pulten. Du laver det der... Så er der nogle bitches der, du laver øjenkontakt med dem, så siger du til dem, forstår du, McMøller, forstår du? Vi laver det. Jeg er alt på det der, hvis mine venner kan score på, at de er i byen med mig på og står bag DJ-pulten, skal de bare gøre det. Min dårligste DJ-oplevelse, det ved jeg, altså jeg tror, noget af det værste, jeg prøvede, det var, at jeg skulle spille et bryllup, hvor at, det var, der var jeg ret ung, møder op, altså DJ-udstyret virkede ikke rigtigt. Jeg havde heller ikke rigtig, mine hørtelefoner havde jeg glemt, så jeg havde måtte spille på sådan nogle iPhone-hørtelefoner. Og så var det en gammel familie, som kun ville høre Brødrene Olsen. De unge ville kun høre hård techno, hardstyle. De gamle syntes, at det var for højt. De unge syntes, det var for lavt. Så lige meget hvad jeg gjorde, så fik jeg skæld ud, og jeg stod der i 5 timer. Altså det var lige meget hvad jeg gjorde. Så var det lort. Og til sidst så blev alle bare enige om, at jeg var en idiot, fordi at jeg kunne jo ikke gøre noget rigtigt. Det var dårligt, ikke? Det var pis. Det var lort. Skal du være DJ resten af livet? Måske. Altså vi er... DJ-faget er jo trods alt så nyt, at der ikke rigtig nogen, der er nået at blive 70 som DJ's endnu. Måske David Ruddigan eller sådan noget. Men ja, hvis så længe det er sjovt. Jeg har ikke lyst til at stå på natklubber fredag eller lørdag. Sådan de næste måske 10 år. Men jeg vil gerne, altså festivaler er jeg altid klar på. Festivaler er det fedeste i verden. At stå foran 10.000 mennesker. Så lav lige en shout-out til alle bookerne hurtigt. De vil gerne booke dig. De har booket mig. Nej, de... Du laver det, der sniger, man, jo. Du er rigtig sniger, Pelle, man. Pelle Peter? Mm. Er det de rigtige navn, Pelle Peter Jensen? Pelle Peter Jensen. Ægte navn? Ja, min lillesøster er Molly Mai, jeg hedder Pelle Peter. Molly Mai Peter Jensen. Ja, Molly Mai Jensen, Pelle Peter Jensen. Er det ligesom det, vi diskuterer, Mai? Du ved, mine forældre, de... Fyrer de sjov? Det ved du. Hvad skal du? Lad os lave en Bille Harbour-dans. Bille Bille Harbour, Harbour, Harbour. Bille Bille Harbour, Harbour, Harbour. Bille Bille Harbour, Harbour, Harbour. Bille Harbour, Harbour. Tak, der fundet bare en navn her. Det er The Spin, det er ny shit, folk kender det ikke. Let's get it.